Holy damn! What up? Fuld fart. With a girlfriends, man. Fik bare. Det gjorde jeg også. Klappe, kage. Nej, ja. Jeg har lige... Kejle. jeg troede, de var pukken. Jeg har lige fået en blue snowball. Og det er fe. Nej, fik du lige på en? Det så jeg ikke engang. What? Ej. Nå. Ja, vi går jo selvfølgelig bare... Nej. Jo, jeg røg i hullet. Yes. Ja. Jeg vinder, og det ved vi alle sammen. Eller noget. Det er pisket det her. Jeg tror, du vinder. Bare vent. Wow! What? Satan. Jeg lavede total fail. Nej, fart på. Pis. Wow! Holy! Hvad som han sagde i skolen. Sprog noget god dansk. Og det vi er her, det er... Vi sproger godere dansk her. Ej, fuck. Og hvis I ikke siger, at vi sproger noget godere dansk. Okay. I må ikke skrive til os, hvis vi skal sproge noget godere dansk. Fordi det gør vi. Yes. Ej. Ej, det var sådan en lille joke. En kenders dansk klasse sagde. Jeg siger noget godere, I skal snakke noget godere dansk. Ja, jeg fik 9 på 10 nu før allerede. Jeg følger. Okay, Og så. Pis. Ja, og vi ruller jo det ud af. Ej, hvad skal skal vi spørge, lige, hvad de vil se. I skriver bare lige, hvad I vil se, ikke også? Ja. Ej, nej. Men hvis ikke, så optager vi bare noget. Så. Sådan der. Jeg regner med bare, at vi spiller sådan en her hver episode. Tænker jeg lige lidt. Bare fyre en masse episoder. Jeg tænker bare, at jeg kører den her stil her. Ej, nej. Jeg vil lige få den. Ja, bogey. Ej, for fanden. Yes, man. Ej, hold. Yes, man. Ja. Jeg fører stadig. Ej, vent. Det går galt til sidst. Ej, Så gjorde jeg det ikke engang. Det her, det er noget godere, det. Ej. Det er det sagt. Ej, hvad fuck er det? Okay, nej! Ej, så hoppede jeg. Det her, det er noget godere, Det er noget godere spil. det er noget godere dansk at spille. Gode danske spil. For fucking helvede, nej! Det er gode danske spil. Det er en dansk spil. Du får den 9 på 12, jeg kan mærke det. Er du klar? Den røg nu. Helt derovre. Hvad? Nå. Nå, ja, det der, det var MLG Pro, og det ved vi er det samme. Please ikke Kyle. Ej, ujævn. Ujævn, mand. Fucking lorte, nej. Nej, det er den, der kan stoppe hernede. Ej, hold. Nå, rip. Nej, du skriver til mig. Jeg tjekker. Hvem skriver til dig? Ring, jeg må gerne få det. Det var Kasper. Ja, så skriv lige, vi lige optager. Fuck. Det er fordi, at han skal nemlig være med i næste episode. Det kan er godt være, at ikke hans smyg bliver lidt lav. Ej. Okay, Ja, lidt over. den ikke. Han får også snakket ny computer, jo. Sådan fuck gør det. Ja, han har jo bare sammen fucking længe. Nu skriver han til mig. Kan du ikke lige skrive, vi optager? Jo. Det synes lige midt i videoen. Det er perfekt. Og så skriver han ikke, skal skrive til mig. For så kommer han med i næste video. Og vi er ikke onde mod Kasper. Vi skal bare lige optage en video. Det er længe siden. Og fuld knald. What? Okay, det der, det skal du se på videoen efter, Simon. Ej, rip. Og vi håber selvfølgelig, det bliver en god video. Ja, Men ellers så laver vi bare en godere danskere video efter. Hold, jeg kan stadigvæk få den. Nej! What the heck? Og det siger, jeg laver da bare den her over. Den hopper som en eller anden Ej, kænguru. du har lige vasket mig i. Jeg skal... Nå jo, jeg har ikke glemt, vi har PvP på. Bare vent. Kommer efter dig. Nej. Jeg kommer efter... What?
Hvad så hopper den? Nå, det gør man ikke, det der. Nej. Ja, det er jo lige til tilt. Ja, tak, mand. Jeg er jo lige ved at skubbe dig væk. Du er også lige ved at skubbe mig væk. Vi er normalt voldelige. Easy. What? Jeg skulle bare gjort det, som jeg gør. Ej. Ja, jeg fik en så i på 2. Ej. Nemt. Og I spørger ikke, hvorfor vi hedder det her, ikke? Simon, det var fordi, vi er sådan nogle Pokémon-nørder, ikke også? Nej. Og især hvis man ligesom mig har sådan en ringtelefon, der ikke engang kan spille spillet. Lol. Det har jeg bare ventet. Jeg har snart fødselsdag. Lorte firkant. Baby, jeg skulle ind til telefonen. Nej. Nej. Jeg har snart brugt 8. Jeg fik 9 på 8. Au! Nej. Ja. Ja, 10. Men vi ved alle sammen, Bulbasaur, det er ikke den bedste. Vel, Simon? Jo. Nej. Fucking Kyle, mand. Yeah, Hvorfor hoppede vi egentlig ikke over her? Ej. Nej. Kan bare mange drenge? Ja. Nej. We don't Ja. anymore. Yes, jeg fik 9. Jeg forlade bare fuld knald, dog. Fordi så skal vi passe på. 8. Der er en taxa. Ej, det var ret. Ja. En puk. What? Den ved vi alle sammen, for vi er på 2. Fordi at jeg er rigtig god. What? Det så sygt ud. Nej, Victor. Du fik noget 10 på 2. Du er ikke lige så god, som jeg er. Nej. Der var ikke nok fart på. Hvordan gør man det her? Jeg tænker mig bare. Ej, what? Kan man jo næsten ikke. Hvad fanden? Nå, okay, vi kan heller ikke give fuld knald og bare hoppe. Jo. Ja. Nej. Det var så close, det der. Jeg er nede i jorden. What? Ej. Fyr. Øj, pis. Så ind. Nej! Nej, jeg er out of strokes. Hvem vinder? Yes! Nej, jeg vandt! Ja, tak. Nej. Nå, så skal vi nok lige runde videoen af. Og så kan det være, der kommer en tur. Ja. Jeg ved, okay, det gør der. Ja. Jamen, tak fordi I så med i den her video alle sammen. Så vi ses i næste. Ja. Hej.